Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal, og hjertelig velkommen til den her video. Ja, vi starter lidt tæt på, fordi at jeg har tænkt mig, at jeg i dag vil filme en makeup tutorial. Jeg har været motiveret for at lave makeup tutorials lige i øjeblikket. Så jeg har i går filmet den der Urban Decay, som I har set, når den her kommer op. Og i dag vil jeg lave noget sleek. Den palette, jeg fik med i... Var det en boks? Ja, jeg tror, det var en boks, jeg fik den med i. Og den er virkelig fin. Det er deres Eye Drive Mineral Based Eyeshadow Palette i Good Night Sweetheart. Og jeg tænker, at vi fik den her med i julekalenderen fra Look Fantastic. Og det er Sleeks. Okay, man kan se mit stativ. Det håber jeg lige bærer over med. Highlighter palette i farven Solid, tror jeg. Men jeg har da skrevet noget i beskrivelsesboksen. Jeg tænker, at vi starter med eye-paletten. Nej, lad os starte med blush. Nej, highlighter, undskyld. Fordi det er det, jeg sådan påfører først. Jeg har lagt resten af min makeup, som I kan se. Men yes. Åbner den lige her. Og det er den, der ser sådan her ud. Den er guld. Og jeg håber ikke lige, at jeg får blændet jer. Okay, nu kan I se mig. Men ja, jeg tænker, at vi bare hopper ind i den. Den ser... Tag lige. Der er lige sådan en børste, men den tager lige ud. Således ud. Der er fire farver. Den ene er en creme, det er den der. Og resten er powder. Og så har de et spejl. Men det vil jeg ikke lige vise, fordi så blænder jeg jer. Så jeg tænker, at vi... Jeg kunne godt tænke mig at prøve den der creme highlighter. Jeg har bare lige taget sådan en lille tyk børste med her. Kan du bare lige en lille smule på. Prøv bare lige det her spejl. Kan I se? Prøv lige at... Sådan der. Tror jeg. Ej, ved I hvad jeg prøver? Jeg prøver med fingeren. Meget bedre end den der børste. Jeg tænker faktisk, at jeg vil lægge en lille smule pud ovenpå til lige at sætte den. Og der vil jeg tage den der, jeg har min finger henover. Vil ikke den vise den der? Nu bliver jeg lige pludselig i tvivl. Og der tager jeg bare lidt på børsten, den jeg plejer, og highlighter med, og så kører jeg bare lige henover, bare lige for at sætte den. Ej, det er en flot blanding. Ej, jeg så sådan helt ude sådan der. Filmer lige ind i stuen med noget natur, eller ikke naturligt, jeg har faktisk sat min lampe op. Men min kæreste han sover, og jeg var lige motiveret for det, jeg skal ind og filme. Tænker jeg, at vi skal hoppe ind i eye-paletten. Eyeshadow-paletten. Og jeg elsker det der pinke, der er inde i, og så den er sort. Der er sådan en her, de her, den bruger jeg ikke. Den ryger også bare ud, og så faldt numrene ud. Men den ser i hvert fald sådan her ud. Jeg kan ikke lige vise mere af den, fordi så blænder jeg jer med spejlet. Men den ser sådan her ud. Og jeg tænker, at jeg starter med den der, som er nummer 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, nummer 8. Jeg skulle lige være sikker. Og så tager jeg den der nummer 3. Så tager jeg lige den der nirebørste lige og kører igennem. Og lige at få det til ikke at se så hårdt ud.
red Noble Nordic børste. Og så tager jeg den farve, der er nummer 2, den der min finger er henover. Og så tager jeg Niri-børsten igen og kører henover. Og så tager jeg sådan en skråbørste her. Og nummer farve 4 der. Og highlighter med. Jeg har glemt en mascara, men den tænker jeg lige, jeg hopper ind og henter. Så fik jeg også lagt læber og mascara, og jeg har så mascara her. Det må I, kan I ikke lige lukke bort for det, fordi det går lige ud og fjerner bagefter. Men jeg synes, looket blev rigtig flot, og jeg vil selvfølgelig indsætte et billede. I kunne lide den her video, men meget gerne huske at give videoen et like og abonnere og kommentere på kanalen, hvis I abonnerer. Og så får I en notifikation om, hvornår jeg lægger en ny video ud. Hvis I kunne tænke flere makeup tutorials, så må I meget gerne skrive noget i beskrivelsesboksen. Hvad I godt kunne tænke at se, er det noget, jeg har? Hvis det ikke er, så kan jeg prøve at se, om jeg kan anskaffe mig det. På et tidspunkt, så fyrløs er det foundations, alt muligt. Bestemte produkter, full face of drugstore, a meeting with... som jeg jo kalder min serie, hvor jeg har et helt mærke med. Og der faktisk... Ja, jeg havde tænkt mig lidt at teste det der The Makeup Library. Er det ikke det, der hedder normalt mærke og sådan noget? Men i hvert fald bare fyr løs i beskrivelsesboksen, hvis I kunne tænke jer, hvis der er noget bestemt, I kunne tænke jer at se de her makeup tutorials. Hvis du kunne tænke dig at følge med i på kamera, så med sociale medier, som altid har skrevet noget i beskrivelsesboksen. Ellers må I have det dejligt at se igen. Hej.